Hej alle sammen og velkommen til en video her på min kanal. I dag skal vi spille Bus Simulator. Jeg ved ikke hvad det er, men det skal vi prøve at spille i dag. Så lad os komme i gang. Nu skal vi vælge en rute her. Jeg er inde i det. Jeg har aldrig spillet det her spil før jo. Så lad os bare trykke her og se. Nej, jeg gider ikke. Okay, jeg er allerede i level 3. Jeg tager den her for et sted i verden. Jeg ved ikke, hvad det er, men det står på dansk. Det er ligegyldigt, men så kan alle være med. Godt. Den her bus, den vil jeg godt have. Fordi den ser god ud. Ja, den var ikke så god. Ja, det er mig her. Så indlæser den lige her. Men jeg håber, at videoen var god sidst her i lørdags. Men jeg prøver at se, om der kan komme om der kan snige sig en video ud på et andet tidspunkt. Også på ugen, så 3 gange om ugen. I stedet for her i dag onsdag, og så her torsdag. Nej, undskyld, torsdag. Her lørdag. Vi skal følge bilen, og når man ankommer ved sådan nogle ting. Så lad os gøre. Vi prøver bare. Vi skal følge pilene. Hvorfor står det på engelsk, når det står på dansk? Eller? Det er ikke så godt, det her. Det var ikke den her bus, jeg ville have. Ej, hvor skuffende egentlig. Jeg vil sige, hvis jeg synes, det er sjovt. Fordi jeg vil sagtens lave en serie. Åbne den første dør. Wow. Jeg skal pække. Har det ikke. Det forstår jeg ikke, for jeg tror, det er det, jeg gør. Men jeg glemte at sætte kommentar på. Og man skal jo selvfølgelig ikke køre sådan her i virkeligheden. Det ved jeg godt. Men det er bare at spille det her. Ikke fordi jeg kører sådan her i virkeligheden. Og ja. Yeah. Det er jo bare for sjovt her. Men jeg håber, at I vil følge med her på kanalen, fordi at jeg synes, det er sjovt, så længe at der er nogen, der vil følge med på kanalen, og jeg prøver måske på et tidspunkt at investere i kamera. Jeg har allerede kigget på noget, men det synes 15.000 er lidt overpris. Overpris, for et kamera. PKL. Sådan her. I må godt gå ind nu. Tak, fordi vi har ikke uendelig til det her. Jeg er ikke bare langt til det her tager. What? Okay, vi er der. Vi skal meget herhen. Super. Den her video kommer til at tage lidt lang tid. Må man godt køre det? Men det kan også godt være, at vi laver en part 2 her, så den kommer ud. Så kommer video ud om torsdagen også. På grund af, ellers så kommer bare 2 videoer ud. Det kan selvfølgelig også være. Må man godt holde her. PKL. Ja,
Det er lidt svært over den her bus, man ikke kan se. Man må godt gå ud her. Den her. Hold det vejen. Sådan her. KLP. Ja. Og jeg kan høre, at der er nogen, der er på vej ind i vores hus. Så jeg taler bare lidt højere nu. Så det bliver undtaget. Ja, nu kører vi så hurtigt som muligt. Den er bare... Ja, men... Ved I hvordan... Det her ved jeg simpelthen ikke helt, hvordan man gør. Ja, så det er lidt irriterende. Der er lige nogen, der taler her i baggrunden. Fuck det her lort. Jeg går ud nu. Jeg skal ud af den her lortebus. KL. Jeg skal nok stive ud af den her bus. Alle sammen, I skal tage rute, fordi ja. Jeg ved ikke, hvor vej skal den. Ja, okay, vi skal den bare lidt. Okay, det er super. Okay, det er godt, at jeg ved, at man kan gøre sådan her en anden gang. Eller nu. Ej, det er faktisk lidt irriterende. Ej, hvor er det irriterende. Jo, jeg har ikke taget den her ting. Hvad sker der der? Det tror jeg ikke helt er meningen. Men nu skal vi bare... Jeg kan ikke se en skid her. Det er ikke så godt. Ej. Ja. Men jeg håber, I havde en god weekend. Her. Og så tror jeg, jeg kommer til... hvad hedder det? Jeg kommer til at poste lidt mere i påskeferien. Fordi ja, det tror jeg bare er bedre, man kan sige. Så det så er der måske også nogle flere, der vil med. Jeg vil godt snart afsted her, fordi vi har faktisk ikke uendelig tid her. Nej, det har jeg faktisk ikke. Og nu, det minder også lidt om det rigtige fiser her i Danmark. At de ikke holder i så lang tid. Det har jeg faktisk prøvet, hvor vi glemte at tjekke ud. Ja, det var ikke så godt. Ja, så blev mig og min veninde bare stående. Yep. Nå, men det på den næste bus. Altså, det var overhovedet ikke godt. Og måske er der nogen, der larmer lidt her. Ej, den der vil jeg godt have op. Igen, JKL bunker. Vi skal bare afsted. Vi har lidt travlt, fordi det her har taget lidt længere tid, end hvad jeg har troet. Så det kan være, at der kommer en par 2. Fordi det her, tror jeg, tager 10 minutter allerede. Og ja, det er ikke så godt. Men jeg kan lige slutte af herhen. Herhen kan jeg lige slutte af. Jeg kan jo ikke vende snor først. Okay, er det ikke fint det her? PKL, sådan der, så må folk gå derhen. Folk går ind nu. Okay, jeg laver lige en afslutning her. Ej, prøv at se om den grimme her. Ej, det må man ikke sige. Men hvor jeg har langt ben. Tusind tak, fordi I vil se med her i den her video, og vi ses til påskeferie. Ja. Hej hej.